Velkommen til programmet Møder fra Mariager. Hver sommer afholdes Sommercamp, en sommerlejr, hvor over 4.000 samles i byen Mariager til camping, hygge, fest og gudstjenester. I dette program er du med på en af gudstjenesterne fra Sommercamp. Det er ikke jeres sag at kende tider eller timer, som faren har fastsat af egen magt. Men I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer. Og I skal være mine vidner, både i Jerusalem og i hele Judæa, Samaria og lige til jordens ende. Og så et par vers fra vers 12. Så vendte de tilbage til Jerusalem, efter Jesus havde taget bort fra dem. Fra Oliebjerget, som ligger tæt ved Jerusalem, kun en sabbatsvej derfra. Og da de var kommet ind i byen, gik de op i salen ovenpå, hvor de plejede at opholde sig. Peter og Johannes og Jakob, Andreas, Filip og Thomas, Bartholomæus, Matthæus, Jakob, Alfæus søn, og Zeloten, Simon og Judas, Jakobs søn. De holdt alle i enighed fast i bønden, sammen med kvinderne og Jesu mor Maria og hans brødre. Lad os lige bede kort sammen. Herre, tak for den godhed imod os, så vi får lov til at være sammen den her formiddag. Tak for sangen, tak for fællesskabet. Og jeg beder dig for det ord, som jeg skal tale ud fra nu, at det ikke bare må være nogle tanker, jeg har flikket sammen, men at du vil bruge det til at tale ind til alle vi hjerter, til vores hjerter, alle vi, der er her, med vidt forskellige baggrunde. Jeg beder dig for dem af jer, som har troet på dig og kendt dig i et helt liv. Jeg beder dig for dem, som måske slet ikke er sikre på, at de tror på dig i det hele taget, og alle os, der ind imellem det, kommer og tal til os alle sammen og kommer og sig noget i hele den her samling, som kommer til at gøre en forskel i vores liv. Amen. Ny tro. Husets fundament. Tro, det er sådan et på en måde svært emne, fordi vi ved godt som troende, at tro, det er så afgørende. Jesus siger, at hvis du har tro som et sennepsfrø, så kan du sige til det her bjerg, løft dig op og kast dig i havet, og det skal ske. Jesus spørger gentagne gange, tror du, at det kan ske, så skal det ske. Så vi ved, at tro er enormt vigtigt. Og samtidig så er tro svært at få fat i. Hvornår har man tro? Hvornår har man ikke tro? Hvad er stor tro? Hvad er lille tro? Der er nogen, der har sagt til mig igennem årene, at jamen, jeg er ikke sådan født med sådan en evne til at tro, som om det var sådan en eller anden disposition, der lå i generne, at man kunne tro. Og når man kigger nærmere på det ord for tro, som vi har oversat til vores sprog, så ligger der faktisk i original sprogets betydning både det, vi forstår ved tro, altså tillid, men der ligger også det at være tro, som faktisk også ligger som en dobbelt betydning i vores sprog. Og det er faktisk det, jeg skal tale lidt om her i formiddag. Ikke så meget at have tro, som det at være tro. Altså det, vi også kalder trofasthed. Og det at være tro, det handler jo både om at være tro i forhold til Gud. Det handler jo også om at være tro i forhold til vores relationer. Og det, jeg skal sige noget om her i formiddag, det er at være tro i forhold til kirken. I forhold til det fællesskab, som Gud han har startet her på jorden. Fordi kirken er et uperfekt fællesskab. Hvis du vil se, hvor uperfekt det er, så prøv at kigge dig rundt. Så vil du sige, ja, det er ret uperfekt, ikke? Ej, de ser jo meget perfekte ud her. Og nogle gange, så når mennesker kommer ind i sådan fællesskaber og ser alt muligt, der er sådan sat op, og her i Maja, der gør vi jo meget for, at det skal fungere, og så alligevel så går strømmen en gang imellem, ikke også? Så går der sprækker i al perfektion, og det er egentlig fint nok. Og det fællesskab, som vi læser om her, det var meget uperfekt. De var faktisk faldet ynkeligt igennem alle sammen. En af deres nærmeste venner havde solgt Jesus for en ussel sum penge. De havde alle sammen svigtet, da det galt. De var løbet, stukket halen mellem benene. De modigste var kvinderne, det er som det plejer at være. De havde alle sammen noget at bebrejde hinanden. Så man kan sige, det var et uperfekt fællesskab, hvor alle kunne trække noget op af hatten eller af lommen, og så sige, ja, men husk lige på at. Og det kunne de godt have brugt sådan til at
låse hinanden fast. Og det er der nogen, der gør i uperfekte fællesskaber. Når der er nogen, der stikker næsen frem, så er der nogle andre, der sidder nede bagved og prikker og siger, ja, det er godt på dig, men jeg kan godt huske det. Jeg ved ikke, om du nogensinde er med i sådan et fællesskab, der hele tiden trækker ting frem af den sorte bog, som er skrevet op der. Og de havde alle sammen potentielt en sort bog, de kunne trække frem. Men det vidunderlige, vi ser her, det er, at de trak sig ikke tilbage i sårhed og dyrkede deres skuffelser over sig selv og hinanden. Men, som der står, de holdt alle i enighed fast ved bønnen. Der står i The Message-oversættelsen, amerikansk privatoversættelse, sådan her, det var et udtryk, der ramte mig, da jeg læste for en tid tilbage. They agreed that they were in this for good. Completely together in prayer. Og in this for good, det er meget svært at oversætte til dansk. Det er noget med at være med i det med hud og hår. De sagde til hinanden, okay venner, uanset hvad der sker, så er vi med. I det uperfekte fællesskab, midt i alle deres kommen til kort, så kiggede de på hinanden. De 11, der var tilbage, kvinderne, som havde været rundt om Jesus, Jesus' familie, som egentlig ikke havde troet på ham, men som nu var kommet til, og en gruppe andre, og så sagde de, vi er med. Koste hvad det vil, komme hvad det vil, går det op, går det ned, lykkes det ikke, lykkes det. Det her, det betyder så meget for os, vi er med. Jeg tror godt, at man kan komme til himlen, sådan med en privat tro på egen hånd. Men jeg tror ikke på, at man kan lykkes i den kaldelse, Gud har givet en her på jorden, med en privat tro på egen hånd. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Dengang Rita, min kone og jeg var nygifte for godt og vel 28 år siden, der flyttede vi ind i en lille toværelses, det var ikke en lejlighed, det var to værelser med fælles køkken og bad på Klemindevej i Herning. Og Rita, hun bragte blandt andet et klaver ind i vores ægteskab. Og det var sådan set fint nok, jeg spillede også klaver. Men der var det problem, at vi skulle have det klaver op i vores toværelses med fælles køkken og bad, sådan til venstre og så op ad en stejl trappe. Og min far og min svigerfar og en anden behjælpelig person blev så ligesom mere eller mindre overtalt til at hjælpe os med at få det der klaver op på første sal. Og det var sådan meget, meget tæt på at være fysisk umuligt, det kunne lade sig gøre, og det var simpelthen tungt som et ondt år. Det er det stadigvæk. Det klaver jeg slæbt på det alt for mange gange. Det er sådan, når man løfter det, så tænker man, at det er simpelthen løgn, det her. Men det er det desværre ikke. Og du ved, og vi fik det simpelthen op. Der var godt nok en dørkarm, vi skulle erstatte bagefter. Og min svigerfar, han kiggede skeptisk på mig, da vi sådan stod op ad trappen der. Men op kom skidtet. Og så gik der en måned, så blev vi sagt op. Og så skulle det ned igen. Og ja, og de kiggede ligesom og sagde, okay. Og så skulle det slæbes op i en anden lejlighed, og da vi så skulle have det ud af den lejlighed, så kom min far, som dengang arbejdede for trælasten i Brande, med en kranvogn, og så trak vi det ud på balkongen, og så løftede han det op med sådan to stropper, og så kan jeg stadigvæk se min genbo, der boede der på Grundtvigsvej i Herning. Han kiggede ud der, da det sådan hang hen over hans BMW og svævede rundt der, hen over køllerhjemmen. Men BMW'en blev reddet, og klaveret kom med til Tister, det er fuldt af siden. Og hvad har det med noget at gøre? Jeg vil aldrig kunne løfte det klaver selv. Aldrig. Det kald, den gave, den opgave, Gud har givet dig i livet, kan du aldrig løfte selv. Aldrig. Du kan godt komme til himlen. Du kan godt klare dig. Du kan godt holde fast i troen. Du kan godt kende Gud. Du kan aldrig løfte den opgave, Gud har givet dig her på jorden
selv lige så lidt, som jeg kunne løfte det klaver selv, uanset hvor meget jeg ville gøre det, så godt jeg kunne. Jeg havde brug for nogen. They decided they were in this for good. Hvis vi skal lykkes i det, Gud har bedt os om at gøre her på jorden, så er vi nødt til at beslutte, jeg er med hud og hår i et fællesskab. Det er nemt for os at kigge tilbage og se, at det fællesskab blev et af de vigtigste fællesskaber, der nogensinde har været på jorden. Det var ud af det, hele kirken blev født, men det vidste de jo ikke. Og når vi kommer til Apostlenes Gerninger 2, som vi, der er sådan karismatiske kristne, elsker, og alt det der med Helligånden og sådan noget, og det er jo dejligt, og der sker der en masse fantastiske, og mange kommer til tro, så glemmer vi nogle gange, der var et kapitel 1 før. Der var nogle mennesker, som sagde, vi er med. Hvad var de med i? Jo, for det første, så ser vi, at de var tro imod Jesu ord. Jesus havde sagt til dem, det var det, jeg læste, I skal blive i Jerusalem. Og Jerusalem var ikke deres hjemby. Det var ikke deres sted. Det var faktisk udebane for dem. De kom fra Nord-Israel. Svaret til, at Gud han bad nogle nordjyder om at blive i København. Jeg kan allerede mærke, at der breder sig et eller andet. Og ikke alene var det udebane, men det var jo det farligste sted, Jesus overhovedet kunne bede dem om at være. Han var lige selv blevet slået ihjel. Så når de gik i Jerusalems smalle gader der om aftenen, så vidste de ikke, hvad der ventede dem rundt om hjørnet, vel? Men Jesus sagde, I skal blive der. Og ved I hvad? Det gjorde de. Og ikke alene blev de der, men hvis vi har læst lidt videre, så vil vi se, at Peter stiller sig op, og så siger, at der er noget, vi skal have styr på her, i forhold til Guds ord. Fordi at Jesus kaldte 12, nu er der kun 11, og så refererede han tilbage til en profeti af David, og så indrettede de sig efter det, Jesus havde sagt til dem. Den kirke, som kommer til at skabe fremtiden, det er en kirke, som der er mennesker, der giver sig til, og som selv giver sig selv til Guds ord. Der er ikke nogen fremtid i at gå på kompromis med det, Gud har bedt os om at gøre for at være populær i øjeblikket. Den, der gifter sig med tidsånden, bliver hurtigt enke. Den skifter hele tiden. Og vi er nødt til hele tiden at indrette os efter det, som Guds ord taler til os, være trofast over for. Guds ord, det kunne jeg sige meget om, men det vil jeg ikke. De holdt fast ved bønnen, det var det, vi læste. Bønnen har vi også brug for hinanden for at holde fast ved. Det er en af de discipliner, som hurtigt glider ud af vores liv. Og som nemt bliver til det der med, at når vi har et behov, så får vi da lige kald på Gud, men ellers så ligger det brak. Men vi har brug for at være med i et fællesskab, som hengiver sig til at bede sammen. Fordi det er i den bøn sammen, at vi holder varmen ved lige i bønnen. Sådan at der er en levende bøn, sådan at der er en stadig tilstedeværelse af et folk, som søger Gud, og som er med til at holde hinanden varme, brændende, hvad for nogle udtryk vi nu kan bruge, også omkring bønnen i vores fællesskaber. Et bønneløst fællesskab er ikke virkelig kirke. Fordi kirke, det er et sted, hvor man beder. Kirke, det er et sted, hvor man deler Guds ord. Og det tredje, vi ser her, de holdt fast ved, det var Jesu mission for dem. Kirke, det er et sted, hvor man er optaget af det, Jesus han er optaget af. Kirke er ikke en eller anden hyggeklub for de særlige hellige. Kirke, det er et sted, hvor man er optaget af at gøre det, Jesus har bedt en om at gøre. Og Jesus, han har sagt, jeg har en mission for jer. Og det var ikke, at de skulle tage på hygge eftermiddag for at drikke kaffe og opbygge et godt fællesskab. Det var sådan set bare at forvandle verden. Når Helligånden kommer over jer, så skal I få kraft. Og I skal starte i Jerusalem, det værste sted af alle steder. Der, hvor jeg lige er blevet slået ihjel, der begynder I. Og så går I ellers derfra ud til verdens ende. Det kan man kalde en opgave, ikke? Men de troede på den. Og de gav sig til den. De var trofaste over for den, og de gav deres liv til den. Og det sidste, vi ser, at de gav deres liv til, det var simpelthen Helligåndens initiativ, fordi mens de så var i gang med
at forberede sig og være, gør det Jesus har bedt dem om, så kom Gud og overraskede dem, så kom Helligånden. Og så kommer alt det, som sker på pinsedag, som jeg ikke skal begynde at genfortælle. Men det var dem, der var i fællesskabet, som blev fyldt med ånd. Det var ikke dem, der sad derhjemme og læste Jyllandsposten, eller Politikken, eller hvad de kunne læse. Det kunne de selvfølgelig ikke. Jerusalem Post. Det var dem, der var i fællesskabet. Det er dem, som er i fællesskabet, som bliver fyldt med Guds ånd. Siger jeg, at man ikke kan være derhjemme og blive fyldt med Guds ånd? Nej, det siger jeg ikke, man ikke kan. Det kan man godt. Men der, hvor Guds ånd først og fremmest kommer, det er der, hvor folk er sammen for at søge ham. Og jeg taler ikke om, at det skal være en pinsekirke. Det kan være en luthersk kirke. Det kan være en katolsk. Det er fuldstændig ligegyldigt. Bare det er et fællesskab om troen på Jesus. Så kommer Guds ånd, og så kommer han og fylder det folk, som søger ham der. Det er nemlig sådan, kære venner, at den ensomme cowboy, den ensomme helt, som er blevet dyrket af Hollywood, det her der for Die Hard, som vi, hvis der er nogen, der spekulerer på, at det var da et mærkeligt portræt, Tonya satte af sig selv, så det er rigtigt, det er ikke mig. Det er Bruce Willis. Og nej. Og det er et af de der masse historier, som sprøjter ud af Hollywood, om den ene, som redder verden. Og det blev dyrket i cowboy-genren, og blev dyrket i alle mulige andre filmscener, og det er jo fantastisk på film. Jeg ved, jeg har sagt det før, men det er jo så karakteristisk, at det her, det er jo en mandefilm. Og mandefilm, de er jo kendetegnet af, at de er urealistiske. Om det er sandt. En mand, han bliver skudt på 877 gange. Han bliver beskudt af 4 kampvogne, 5 jægerfly. Han er helt lands efterretningstjeneste imod sig. Han er med i 5 personlige nærkampe. Og der springer 5 håndgranater rundt omkring. Han overlever det hele og redder hele verden. Ikke? Altså, det er fuldstændig urealistisk. Det er mandefilm. Kvindefilm, de er så overrealistiske. Kender I det? Du følger en kvinde, som endelig finder ud af, at hende, hun troede, hende, der var hendes mor, var alligevel ikke hendes mor, men det var en anden, der var hendes mor. Og da hun så næsten får kontakt med hende, der er virkelig hendes mor, så finder hun ud af, at hun er død af kræft. Men så er der en anden, som er hendes søster, men hun er lige rejst, og hun vil alligevel ikke snakke med hende. Kender I sådan en ørkenvandring, som de der kvindefilm, de tager en med på? Nå, det var en helt anden snak. Men, tilbage til sporet, den ensomme cowboy, han er død. Det virker ikke, det holder ikke. Du har brug for nogen. Du har brug for at stå sammen med nogen. Enten så klarer vi det sammen, eller så klarer vi det slet ikke. Enten så lykkes vi sammen, eller så lykkes vi slet ikke. Velkommen til det uperfekte fællesskab. Jeg håber, at du vil give dig selv med hud og hår ind i sådan et fællesskab. Ikke på et abstrakt plan. Jeg har mødt de der kristne, der siger, jeg er med i Guds universelle familie. Jeg er tillykke med det. Jeg er også med i menneskeheden. Men du ved, derfor kan man godt være hjemløs. Du har brug for at give dig selv til et konkret, virkeligt fællesskab om troen. Hvad end det kalder sig, hvor du er med om ordet, hvor du er med om bønden, hvor du er med om Jesu mission, og hvor du er åben over for den ledelse, Helligånden giver ind i det fællesskab. Ellers så kommer du aldrig, og ellers så kommer jeg aldrig til at lykkes i den opgave, Gud har givet os. Og nu er der så et billede her, der er meget selvudleverende, fordi nu kom jeg på. Det er mig. Og jeg ser meget, meget presset ud der. Så kigger jeg efter, det er Kidsvej i Vejle, og det er, fordi jeg skulle forsøge mig på den her kongeetappe. Jeg var ikke med på Stærmark rundt, bare roligt. Men det er sådan et motionsløb for amatører og folk, der ikke har cyklet alt for meget om formiddagen. Og der cykler jeg alene op ad Kidsvej, og de der 18% i Vejle. Og er lige ved at eksplodere i benene. Men sagen er, og grunden til, at jeg tager det her billede med,
det er fordi, at der var jeg alene, men de 150 km, der var jeg sammen med nogen. Jeg kan faktisk godt lide cykelløb. Min kollega, han kan lide fodbold, og han holder uransagelig grunde med Viborg. Men jeg kan godt lide cykelløb. Selvom jeg godt ved, at de ikke altid kører på saftevand. Men de 150 km, der kørte jeg sammen med nogen, og det var hemmeligheden til, at jeg kom frem. Eller LOLA. Og vi så det, hvis I fulgte med her for nogle dage siden, at pludselig så var der noget vind, og så var der selv de bedste, kunne ikke følge med, når der ikke var nogen til at tage vinden for dem en gang imellem, og de kunne ligge i læ. Og selv Chris Froome, han må give sig. Du har brug for at ligge i læ. Du har brug for at være sammen med nogen. Og så siger du, jamen hvis du vidste, hvad kirken har gjort for mig. Og ved I hvad? Jeg kunne også godt sige, ja, hvis du vidste, hvad den har gjort for mig. Jeg kunne da tage mange mærkelige historier frem fra mine mange år i kirke. Det er den ene side. Men jeg kunne også sige, men hvis du vidste, hvad den også har gjort for mig. Hvor mange gange jeg er kommet ind i sådan et fællesskab, og været forvirret, og gået derfra, og været afklaret. Hvor mange gange jeg har oplevet, at et ord sagt, atmosfæren, lovsangen, en samtale, et menneske, som kom og sagde, ved du hvad, jeg beder for dig. Nogen, der troede på mig, der ikke troede på mig selv. Nogen, som gav mig plads, fordi de så et eller andet. Det er da derfor, jeg er her i dag, hvor jeg er i mit liv. Det er der rigtig, rigtig mange, der har en aktie i. Hvordan giver vi os selv til kirken? Lad mig nævne tre konkrete ting, inden jeg stopper. Og lad mig komme væk fra Kides vej. Taknemmelighed. Hvis vi læser videre i Apostlenes Gerninger 2, så vil vi se, at den gruppe, som sprang frem i Jerusalem på pinsedag, de jublede og var glade og var taknemmelige. Og ud af deres taknemmelighed, så skete der rigtig mange ting. Der er nemlig det ved det, at taknemmelighed siger mere om den, der er taknemmelig, end om deres situation. Der er nogle mennesker, de er stort set altid utaknemmelige. Og verden er altid hård ved dem. Og der er altid et eller andet, der går galt for dem. Og der er andre mennesker, de synes altid, at livet er fantastisk. Og nu er der igen sket noget skønt, og hvor er det dejligt. Og det er godt nok svært en gang imellem, men hold op, hvor er Gud god alligevel. Og de der to slags mennesker kan have nøjagtigt de samme omstændigheder. Det siger ikke noget om deres omstændighed, det siger noget om dem. Og hvis vi vil udvikle et hjerte, der kan give sig selv til andre, som kan give sig selv til et fællesskab, så må vi træne os selv i taknemmelighed. Det er faktisk også derfor, Jesus ofte siger, når han siger om bøn, I skal bede med tak. Det er ikke bare fordi, at man skal huske at sige, åh, jeg siger jo tak Gud. Det er fordi, at det er en livsindstilling, som åbner os for alt, hvad Gud har for os. Vi lærer at tage imod med tak. Vi lærer at have en, som er større end os selv, som vi modtager det, vi har brug for. Fordi taknemmelighed skaber plads i dit og mit hjerte. Det er også det, vi gør, når vi tilbyder Gud. Vi siger tak. Vi åbner vores hjerte op. Vi gør plads for, at der er noget, der er større end os selv, som vi lukker op for og som vi går ind i. Det andet ord, jeg gerne vil sige om det med at være trofast i praksis, det er generøsitet, gavmildhed. Det er noget andet, vi finder i beretningen her om den første kirke, hvis vi læser videre i næste kapitel, i kapitel 2. Det er, at det blev et givende fællesskab. Det blev et fællesskab, som gav mere end de to. Vi kan nemt komme til at tænke på kirken som sådan en udstrakt arm af velfærdsstaten, som vi skal have så meget ud af som muligt, og så skal vi give så lidt som muligt. Men hvis vi alle sammen tager mere, end vi får, hvad sker der så? Ja, så bliver der underskud. Og vi skal komme ind i kirkens fællesskab helt bevidst og sige, jeg vil give mere, end jeg får. Jeg vil, når jeg går herfra, så vil jeg have givet mere, end jeg har modtaget. Og nogle gange har vi brug for at modtage, og jeg taler ikke til dig her i formiddag, som er i en eller anden krise i dit liv, og du har bare brug for, at nogen er der for dig. Tag imod alt, hvad du kan få. Men som holdning, som livsprioritet,
som en måde at gå til tingene på. Så læser vi om den første kirke, at de kom og gav af deres økonomi, de kom og gav af deres tid, de kom og gav af deres opmærksomhed, og de kom og gav af deres hjerte ind i det fællesskab, som de nu var sat i. Nu er vi her i Maria. Poul Kirk, som har været en af initiativtagerne bag Maria, der det, der er blevet bygget her i Maria, han fortalte mig efter skole og halv her og så videre, sammen med et fællesskab selvfølgelig. Han fortalte mig, at i 80'erne, da Maria, det vi har i dag, blev rejst, der var det cirka 500 mennesker, som gav 10 millioner kroner over 10 år. Og lurer mig, om ikke det var de samme 500, der også lagde ryg til deres egen kirker. Det er mennesker, og nogle af jer sidder her i dag, det er mennesker, som giver mere, end de tager. Vi har brug for at lære at give. Vi har brug for at lære at give, sådan at vi kan mærke, at vi giver. Og der ligger en tråd igennem hele Bibelen, der hedder at give 10% af sin indkomst. Og for mig, der er det ikke sådan et eller andet fantastisk mål. Hold fast, mand, man giver 10. Det er bare en begyndelse. Det er en måde at starte på at give mere, end man tager. Og der er nogen, der siger, ja, men det er sådan noget gammeltestamentligt noget. Okay, fint. Hvis du siger, det er gammeltestamentligt, så ser vi, hvad de gør i det nye testamente. Jesus, han sagde, du kan starte med at give alt, for eksempel. Så begynd bare der. Og så kan du altid tage den derfra, ikke? Fordi, hvorfor siger jeg det med penge? Jeg siger det, fordi at der er noget med penge, som viser, hvor vi virkelig er henne. Og Jesus, han er meget klog jo. Han siger, der hvor din skat er, der vil dit hjerte være. Hvis du gerne vil have dit hjerte i det, der har med kirken at gøre, så put dine penge der. Følger dit hjerte med. Og så det sidste. Åbne døre. Åbne hjem. De lukkede deres hjem op. De gav det, de havde til hinanden. Og der står, at de dagligt mødtes i hjemmene og spiste sammen. Kirken i den første tid havde ikke bygninger. De havde kun deres hjem. Og de lukkede hjem op for hinanden. Og sådan voksede urkirken i 300 år uden kirkebygninger, ved at mennesker lukkede deres hjem op. Taknemmelighed. Gavmildhed. Åbne hjem. Hvis du går hjem til dit lokale fællesskab, hvad end det kalder sig, med den holdning, med det hjerte, så er du trofast over for Jesus, som har sagt, jeg elsker min kirke. Det er nemlig hans krop. Det er hans legeme. Det er ham selv, som du viser kærlighed til.